Yes, jeg har så valgt at snakke om COP-forsøget, der skete i Tyrkiet natten mellem den 15. og 16. juli. Heraf var der 265, der omkom, og flere end 1000 de blev såret. Den aften der var der en masse uroligheder i Tyrkiet, hvor blandt andet en militærkamphelikopter skød mod civile, tanks de afspærrede lufthavne og broer, og en bombe den sprang også meget tæt på Tyrkiets parlamentsbygning. Så er der nogen, der spørger, hvorfor det militærkup det skete her. Jamen det skyldes, at dele af Tyrkiet, eller dele af militæret af Tyrkiet, er meget utilfredse med præsident Recep Tayyip Erdogan og hans nuværende politiske kurs. Det gav militæret allerede klart og tydeligt udtryk for tilbage i 2007, hvem det ikke ønskede som præsident, som var blandt andet daværende ministerpræsident Erdogan. Erdogan han svarede så tilbage og fik lukket munden på militæret med en markant valgsejr, og har som præsident begrænset militærets magt i Tyrkiet væsentligt, og hvor Erdogans politiske kurs har altså ført til den her islamisering af det tyrkiske samfund. Netop grund nogle af disse emner valgte eller rettere forsøgte militæret som et militærkup, som fejllykkedes. Det her militærkup, det er ikke første gang, det sker i landets historie. Det er sket tidligere i 1960, 1971 og 1980, hvor det blev ledet, hvor militæret ledede landet fra 1980 til 1983. Så er der, hvorfor jeg har valgt at snakke om COP-forsøget i Tyrkiet. Det har jeg gjort, fordi jeg synes, det er meget spændende og meget interessant, at vi har en periode i samfundet i dag med en masse flygtninge, eller de her folkevandrere, som også nogen kalder det, fra Syrien, som Tyrkiet de påtager sig ansvaret af. Men med dette COP-forsøg og Erdogans magtdemonstration i Tyrkiet efter det fejlslåede COP-forsøg, som jeg kommer tilbage ind på senere, så vil jeg mene, at det er spændende at følge udviklingen vedrørende forhold og samarbejde mellem EU og Tyrkiet. For de her flygtninge her, de har en meget stor indflydelse på samarbejdet mellem EU og Tyrkiet. For EU og Tyrkiet de indgik en aftale i marts måned om den her flygtningeaftale tilbage i marts måned. Aftalen går ud på, at EU de giver i omegn 2-4 milliarder euro til Tyrkiet, hvor så Tyrkiet de skal tage sig imod disse flygtninge, og hvor så EU de skal på den anden side indføre visumfrihed til store dele af EU, som de tyrkiske borgere de kan rejse frit rundt til. Aftalen mellem EU og Tyrkiet den er i nogen grad i fare, da Tyrkiet de ikke har fået den her visumfrihed endnu til deres borgere. Tyrkiets udenrigsminister, ham her, vi kan se i billedet her, Mevlut Cavusoglu, han udtaler og tror med, at hvis visumfriheden ikke sker inden for en kort tid, vil Tyrkiets flygtningeaftale med EU blive ophævet. Og ifølge den danske sikkerhedsekspert Jan Tekø, så siger han, at det her ikke måske, altså at aftalen mellem Tyrkiet og EU ikke må ophæves. Da vi har Tyrkiet, der spiller en stor rolle i EU angående flygtningen. Jan Tekø udtaler, at Tyrkiet har taget imod mange flygtninge, og hvis landet åbner sluserne, vil EU komme til at mærke det. EU har brug for, at Tyrkiet samarbejder, siger ham Jan Tekø. Aftalen mellem EU og Tyrkiet er allerede begyndt at smuldre lidt, som det står her i overskriften. Det mener den her græske politiker og migrationsekspert her. For 30.000 flygtninge har siden aftalen blev sat på plads, de er flygtet til Grækenland, mens kun 468 af de her 30.000, de er sendt tilbage til Tyrkiet. Så det løber ikke helt så godt. Så kan det COP-forsøg her, det kan også mærkes i Danmark, da Tyrkiet de udførte en udrensning, og den her udrensning, den er også på spil i Danmark her. Forældre, de melder deres børn ud af skoler, der har en forbindelse til Gülenbevægelsen, som er en religiøs bevægelse, der bliver anklaget for at stå bag COP-forsøget i Tyrkiet, som Erdogan han også stærkt mener. Erdogan han mener, at USA, hvor Fethullah Gülen, som vi kan se her, han er bosiddende her i USA, og de skal så udlevere Fethullah Gülen til Tyrkiet, så han kan komme op foran den tyrkiske domstol. Ikke desto mindre, så mener Erdogan, at kuppet det er en gave, som vi kan se her, fra de højere magter, så det kan få renset ud i hæren og i de offentlige sektorer. Men på den anden side, så er der nogle kritikere, der mener, at Erdogan han selv stod bag COP-forsøget,
Han skulle angiveligt bruge kupforsøget på at slå ned og feje sin modstander væk, og det er at vise og udvide hans magtdemonstration i landet, som blandt andet Jan Thykieu igen også vurderer. Det siger han. Det siger han her. Det er tydeligt, at Erdogan vil benytte lejligheden til at slå endnu hårdere ned på dem, der står i vejen for ham. Eksempler på dette er de her 8.000 politibetjente, og flere end 3.000 soldater, og de her 2.700 dommer, der blev fjernet, og nogle af dem også blev anholdt og fængslet. Yderligere så mener kritikeren Ryan Heath, tror jeg det er, yes, senior EU-korrespondent på Politico, han siger, at Erdogan han vil afholde det et valg snarligt, hvor han vil få en ekstremt stor tilslutning bagfra. Dette vil sikre ham de her 10-15 år mere som diktator i landet. Så jeg synes, at fremtiden bliver spændende at se, hvad der sker. At se, hvad der sker i Tyrkiet med Fethullah Gülen og hans bevægelse. Og også generelt med den her flygtningeaftale mellem EU og Tyrkiet, hvad der også sker med den. Yes, det var det.